Ja, god aften og velkommen hjem i min egen stue. Jeg hedder Sissel Bjerrum fra SAT, og jeg er museumsinspektør på Odense Bys Museer. Og i dag skal jeg fortælle jer noget om tøj og byer og de fossile brændsler. En vigtig del af den historie, der ligger bag klimakrisen og grunden til, at vi i dag har brug for en grøn omstilling. Skal jeg se, om jeg kan bladre i det her. Så fik jeg styr på teknikken også. Og det, jeg skal tale ud fra, det er et forskningsprojekt, som vi har gang i på museet i øjeblikket, der hedder Bylivets sorte omstilling, altså den her den bagsiden af den grønne omstilling, altså hele den her omstillingsproces, som har betydet, at en større og større del af vores sådan, hverdagsliv har fået sådan et input fra sort energi. Det handler om så forbruget af fossile brændsler og forandringsprocesser i byernes hverdagsliv. Og det er et projekt, som vi er i gang med, men det er ikke færdigt, så det vi skal høre om i dag er altså ikke sådan, jeg har alle slutresultaterne. Det er derimod sådan en mere bred indføring i, hvad ved vi allerede nu, og hvad er sådan de store træk i den her historie. Så hvis I har spørgsmål og kommentarer og gode idéer og alt muligt, så er I meget, meget velkomne til at skrive det ude i chatten. Og så tror jeg, at planen er, at vi sådan samler op på det, når jeg er færdig med at tale her. Og hvis I har et eller andet vigtigt, så tror jeg også, at man kan afbryde undervejs. Men det tager vi, som det kommer. Projektet er et, vi laver i samarbejde med flere andre museer, Energimuseet, Den Gamle By, Danmarks Jernbanemuseum. Vi har også hjælp fra flere forskere fra de danske universiteter. Og vi får også hjælp fra nogle ingeniører, som kan finde ud af at regne på det her med sådan historiske klimaaftryk. Og vi skal ikke kun se på tøj. Det handler også om transport, om biler, om tog, om mad, om boligens opvarmning og alt muligt. Altså, det er en kæmpe historie, vi har fat i her. Og jeg har fået lov til at kigge på det her med tøjet, og det er jeg selv rigtig, rigtig glad for. Fordi det her er et eller andet sted, hvor historien den starter. Det er den engelske tekstilindustri, som er de første, der sådan for alvor tager hul på de her fossile brændsler. Og det vi skal se på, det er, hvad sker der så, når man kombinerer den her altså tøjet med livet i byerne, og så de fossile brændsler. Der er ikke noget af det her, der sådan, for alvor er historisk nyt i moderniteten. Man har altid brugt tøjet lige siden Adam og Eva og det berømte finblad. Og tøj har sådan en meget vigtig kulturel betydning, som man kender fra alle sådan historiske samfund, inden som kropsudsmykning på den ene eller den anden måde. Man kan fortælle noget om, hvem man er, hvilken social status man har, hvor man kommer fra. Man kan sende sådan mange sådan budskaber igennem sit tøj. Byerne er heller ikke nye i den her periode, men der sker noget virkelig voldsomt med de her byer, når de får hjælp fra de her fossile brændsler. De fossile brændsler kender man faktisk også godt før den her industrialisering og urbanisering. Man har brugt sådan, men på en meget lille skala har man brugt en stenkul for eksempel til som brændsel, altså som varme. Man har også holdt gang i fyrtårn med det og sådan noget. Så det er ikke fuldstændig nyt, men det der er nyt er, at man får mulighed for at bringe de her elementer sammen, og så sker der noget ret vildt. Men vi skruer lige sådan tiden lidt tilbage fra før. Hvad var der før? Man har jo også produceret tøj før de fossile brændsler. Man har fået hjælp fra rodsmotoren, når man sad ved sin væv. Hestekraft eksempelvis, når man skulle transportere de her glædevarer, man måske har lavet oppe på Nordfyn ind til byernes markeder. Så der ser vi sådan produktionen, der foregår sådan ude i landskabet, og så kommer ind til byerne, som har den her så traditionelle rolle som en markedsplads. Så har vi vandkraften, og det er også der, den allertidligste tekstilindustri opstår.
og vi kender møllerne tilbage fra middelalderen. Her har jeg taget et billede med en stampemølle, som sådan kunne valke uldtøjet. Men der sker jo altså noget nyt. Man tager hul på de her de fossile brændsler. Man kan næsten se det som sådan et underjordisk batteri, der sætter skub i den her udvikling. Og det drejer sig om kul og gas og olie. Først går det imidlertid ikke så voldsomt stærkt. Vi får sådan den første sådan fungerende dampmaskine sådan tidligt i 1700-tallet. Den fungerer stadigvæk ude i landskabet. Den pumper vand ud af minerne. Og det er ikke på det her tidspunkt, vi egentlig ser det, som vi for alvor tænker på, når vi taler om industrialisering. Det sker først, når man får udviklet de her dampmaskiner til også at kunne fungere inde i byerne. Først i samarbejde sådan med den her tekstilindustri, der ligger ude i landskabet. Men så bliver den sådan gradvist løsrevet fra landskabet, fra floderne og vandkraften, og kan fungere på egen hånd. Her har vi sådan det helt klassiske eksempel, det er Manchester, sådan rygende skorstene, og vi kan se, at spinderierne i Manchester, antallet af dem, stiger ganske kraftigt i starten af 1800-tallet, samtidig med, at indbyggertallet også stiger ganske kraftigt. Fordi industrien, den består ikke kun af altså maskinkraft, den består også af arbejdskraft, og det er altså de her to kræfter, der virkelig møder hinanden i byerne her på en helt anden måde, end det er muligt at gøre ude på landet. Der opstår arbejdsmarkedet, og man har igen også, altså man kan også afsætte sine varer til de her samme bymennesker. Det fører frem til det, man kalder sådan et bomuldsboom. Den engelske industri spytter meter på meter ud af det her nye fantastiske stof. Nu sagde jeg nye, det er ikke fordi bomulden er ny, men det har været sådan i høj grad været sådan et importeret luksusprodukt. Man importerer stadigvæk råbomuld, men den er billig, og prisen på bomuld falder også og bliver tilgængelig, ikke for alle og enhver, men bliver mere tilgængelig i løbet af 1800-tallet. Og produkter af bomuld kommer til at gøre op mod halvdelen af den britiske eksport, så det er sådan et kæmpe område her. Hvis vi lige sådan kigger mod Danmark, hvad skete der så? Altså så ser vi en anden udvikling. Vi ser dampmaskinerne, de kommer til landet noget senere, man har sådan nogle tidlige eksperimenter, som ikke bliver til så meget. Og så ser vi så småt, at denne her tekstilproduktion, som også i Danmark ligger ude i landskabet og bruger vandkraft, får tilsat dampkraft. Det er praktisk nok, hvis man har en tørkeperiode, at man så også kan tænde for en dampmaskine. Så får man en mere sådan stabil kraft. Men man regner med, at gennembruddet for alvor først kommer i slutningen af 1800-tallet. Så den er udviklingen er noget forskudt i forhold til det engelske eksempel. Og hvad peger det så på? Det peger på, at den sorte omstilling af klædeskabet og tøjforbruget i Danmark, det begynder faktisk med importen af tekstiler. Og på den måde har vi faktisk en parallel til i dag, hvor vi også har tøjproduktion, der foregår uden for landets grænser, og så køber man ind. Så man ser på de her sådan historiske opgørelser over CO2-udledning, dem har man beregnet ud fra, hvor meget kul bruger man. Så kan man se, at en dansker udleder lige så meget CO2 i 1950, som en brite gjorde i 1850. Så der er altså sådan en forskydning på omkring 100 år her. Men det holder jo kun, hvis vi udelukkende kigger på produktionssiden, ikke hvis vi kigger på forbruget.
En anden måde at se den her bomuldsboom på, det er ved at se på de traditionelle tekstilfibre, man ellers har brugt. Altså vi kan se hørn, der sådan gradvist forsvinder fra de danske marker. Det får sådan en boom under 2. verdenskrig, hvor man ikke kan importere bomulden, ellers så falder det ret drastisk igen. Ja, nu tog vi hold på det her med produktionen, men byerne bliver også selvfølgelig centrum for forbruget, og vi ser i takt med det her boom også en voksende sådan modeindustri, og vi ser de her store modeforretninger, der vokser frem, og det er især i de store urbane centre, at man ser den her form for aktivitet. Her har jeg taget en illustration med, som viser Morescos meget flotte butik fra København. Det er tegningen herovre fra 1856, som er sådan en af de første butikker, der sælger sådan parisisk modetøj i København. Vi kan se, det er bestemt ikke beregnet på alle og enhver. Det er sådan det velbeslåede borgerskab, der kan gå derhen og lade sig betjene. Hvorfor nu det? Hvorfor er det de her urbane centre, der bliver centre for moden? Hvorfor er det ikke ude i Nørresnede eller Højens eller et eller andet sted? Det er den her koncentration af mennesker, som er noget særligt, og jo større byerne er, havde jeg sagt, jo mere tydeligt bliver det. Der er en høj grad af anonymitet, når man går ned ad gaden, så kender man ikke nødvendigvis de mennesker, man møder. Derfor har man et ekstra behov for ligesom at kunne vise, hvem er det lige, jeg er. Hvor mange penge har jeg måske? Eller hvad er ligesom mit syn på verden? Der er også i de her byer en højere grad af social mobilitet. Så det kan også godt være, at man tager lidt pænere tøj på, end man ellers ville have gjort, for ligesom at øge sin status. Altså gjorde man det i et landsbysamfund, i et mindre samfund, så ville andre folk vide, ja, okay, Moster Oda, hun har godt nok taget en meget fin hat på, men hun er faktisk ikke så fin. I bysamfundet kan man lettere sådan understrege en status, som man måske ikke har ved at tage noget andet tøj på. Så det får ligesom en anden betydning, og en vigtigere betydning, hvilken tøj man har på. Og det er så ikke for at sige, at alle sådan traditionelle forbrugsmønstre forsvinder med de her moderne byer, men det er et nyt lag, der ligesom føres til. Vi ser også sådan selvfølgelig de traditionelle måder at få nyt tøj på, altså i forbindelse med riter. Alle sådan store overgangsriter bliver også sådan pakket ind i nyt tøj, når man skal giftes. Dåbskjolen for eksempel, så kræver det et særligt stykke tøj. Her har jeg taget pinsesnittet med, altså det her med, at man fik ikke ligesom vi andre gør, at vi kan købe tøj hver dag, hvis det passer os. Men altså det var sådan en årlig begivenhed, at man fik nyt tøj til pinse. Altså det her fotografiet er sådan en pæn borgerlig familie fra Odense, og det er taget lige i pinsen. Så jeg vil være med, at de lige har været hen og fået sidste nye pinsesnit. Ved siden af en reklame fra 60'erne, så man kan se, at noget af den her måde at forbruge på også egentlig bliver i byerne i ret lang tid. I dag tror jeg ikke, at der er mange, der ved, hvad et pinsesnit er. Ja, når man taler om forbrugshistorie, så taler man ofte om det, man kalder sådan det øjnefaldende forbrug. Og det er egentlig lidt af det samme, som jeg lige har talt om, det her med, at man kan understrege sin sociale status. Og i 1800-tallets samfund var det mere vigtigt, end det er i dag, at vise, at man havde styr på økonomien. Fordi at de sociale forskelle var langt mere markante. Man kunne meget tydeligt se på folks klædedragt, hvor de var henne på den sociale skala. Jeg har en fra den absolute bund her, og han har lapper over alt tøjet, simpelthen ud fra en nødvendighed. Og så har vi den pæne dame her på reklamen,
Og hendes tøj er ikke bare fint og kostbart, også enormt upraktisk. Ikke? Altså, hun kan også vise med det her, jeg har faktisk ikke brug for at arbejde. De behøver ikke at være så i øjnefaldene, som det er i det her tilfælde. Det kan også bare være på mindre skala. Altså, jeg har brug for, jeg har faktisk råd til at lade mit tøj farve med de her forholdsvis dyre farvestoffer. Jeg kan lave. Jeg kan få brede striber, og naboen, hun har kun råd til smalle striber. Så. Og her har den sorte omstilling også noget at skulle have sagt. En finger med i spil, kan man kalde det. For det viser sig, at ud fra den her TR, kan man faktisk fremstille kunstige farvestoffer. Og noget af det første, man finder, det er den her meget flotte lilla kulør, som efter dronning Victoria har vist sig i sådan en flot sag her i 1862, at den er det mode med det samme. Ikke? Det er sådan noget, må man have på. Og igen fyder det ind i det her sådan modekredsløb, at det er lettere, altså bomuldstofferne lader sig lettere farve end uld for eksempel, og de kunstige farvestoffer er meget farvestrålende for det første. Men for det andet, så falder prisen også ganske gevaldigt. Altså, de kunstige farvestoffer er meget, meget billigere end de naturlige. Så jeg har lige taget nogle enkelte eksempler med her. Altså den røde, som man også kan lave, falder. Altså den er i 1879, den koster den 9% af, hvad den gjorde i 1869. Så det rykker virkelig på det. Altså, nu kan man gå i de her kulørte klæder, som før var forbeholdt dem, som havde virkelig mange penge. Når man får adgang til strøm, så sker der også noget nyt her imod 1800-tallets slutning. Det gør noget for det forbrug, man ser i centrum. Man har i første omgang, altså man får det første elværk i Odense i 1891. Det er forholdsvis tidligt, men det er ikke sådan, at strømmen så lige pludselig kommer ud til hele byen. Den rækker forholdsvis kort, det er jævnstrøm. Men dem, der har tidligst med på bølgen, det er butikkerne inde i byens centrum på Vestergade, der får mulighed for at få indlagt strøm til belysning i første omgang. Og først er det sådan tænkt til, at man kan oplyse sådan butikkerne sådan lidt dunkle indre. Men man opdager jo ret hurtigt, at man ved at belyse sine butiksruder, som man, altså det her nogle store, flotte, moderne eksempler, jeg har taget med, så kan man også bruge byen ligesom sådan, som en scene også om natten, hvor man kan. Og når det er mørkt om eftermiddagen, så kan man oplyse sine flotte vinduesudstillinger og sine varer. Her er endnu et eksempel fra Odense med de her enormt store glas vinduer, hvor man rigtig kan få tøjet til at se ud af noget. Og det er jo ikke blot henvendt, altså det har ikke blot en betydning for de mennesker, der har råd til at gå ind og handle sådan et sted her. Det er også de forbipasserende, ikke? Altså, hvor byen bliver til en form for scene, display, næsten et medie for, hvad siger moden. Og så kan man så som husmor gå hjem og sy noget, der ligner hjemme sig selv. Ja. Så vi har ligesom kullet, der kommer ind. Og i første omgang er mest velegnet til sådan de store fabrikker, de store maskiner. Det er tungt og besværligt og ikke særlig fleksibelt og knytter sig meget til sådan, der skal være noget infrastruktur, der skal være en havn eller en jernbane eller andet, der bringer kul frem. Der gør elektriciteten noget, den kan bruges også til langt mindre maskiner, man kan få sat strøm til sin symaskine på et tidspunkt. Og man ser, altså en stor del af tøjproduktionen foregår stadigvæk selvfølgelig ude i hjemmene, men man ser også en decideret hjemmeindustri, der vokser frem. Men man kan meget, jeg har her lavet nedslag i 1914, man kan meget tydeligt se, at det er sådan den tunge tekstilindustri,
der har hestekræfterne, beklædningsindustrien, der hvor man syr tøjet, den er ikke i så høj grad mekaniseret. Ja, i samme periode får vi også sådan den aller tidligste sådan forbrændingsmotorer, man begynder at kunne transportere sig på en anden måde. Og nogle af de her sådan elektricitetsværker, der bliver oprettet i de mindre byer, de kan også fungere ved hjælp af store sådan dieselmotorer. Så vi ser altså den sorte omstilling få et nyt gear her, fra at være sådan til på sådan den store skala, den store industri, så spreder den sig ud også til små mindre maskiner helt ind i hjemmene. Men så vi har altså sådan grundlæggende, sådan de grundlæggende træk i teknologien er sådan set et eller andet sted på plads her allerede omkring første verdenskrig. Hvis vi ser på sådan den samlede CO2-udledning, det er sådan den helt store, hele verden, jeg har taget med her, så kan vi se, at udledningen ligger stadigvæk på et ret lavt niveau. Hvad er det, der sker senere? Hvorfor er det, at den her kraft, den stiger i så høj grad senere? Det er der mange forskere, der beskæftiger sig med. Man kan bare kalde det sådan den store acceleration. Altså herefter, som ligger i sådan i efterkrigstiden. Man kan også kalde det for 50'er-syndromet, men har ikke som sådan er ikke begrænset til 50'erne, men til altså en udvikling, man ser i efterkrigstiden, men i flere årtier. Ikke? Vi ser en meget højere udledning af CO2, men vi ser også en række andre parametre, der stiger ganske enormt i den her periode. Og når vi skal forstå det, sådan inden for rammerne af sådan den sorte omstilling, så er det vigtigt at se på den billige olie. Og ligesom elektriciteten, så er den med til at bringe sådan den sorte omstilling ud i langt flere aktiviteter, og den gør også noget meget væsentligt for mobiliteten og for den internationale handel. Man kan nu fragte sine varer alle mulige og umulige steder hen. Men vi ser også, at den sorte omstilling altså bliver fremmet meget kraftigt politisk. Vi er nu kommet ud af 2. verdenskrigs mangelsituation. Hvordan får man økonomisk vækst? Det kan man for eksempel gøre ved hjælp af en masse produktion og et dertil hørende masse forbrug. Vi skal se et lille bit klip fra en film, som jeg synes, der viser den her måde at tænke på. Det er en propagandafilm, der er lavet til Marshallplanen, som jo er sådan et tiltag, der virkelig promoverer den her måde at tænke på. Vi har sådan den klassiske europæiske kapitalist, han er hattemager herover. I kan se, at han ser sådan lidt krum ud. Det er fordi, han vil gerne sælge nogle meget fine hatte til nogle meget fine mennesker, for sådan til at rundt regne 1 milliard million. Ham kan vi ikke lide, vel? Så er der skomageren, som er helten, og han vil gerne lave sko til folket. Ikke? Han vil gerne producere mange sko, så han vil også mekanisere sin produktion og automatisere den. Og så vil han gerne sælge billige sko til alle mennesker. Ja, og vi ser lige, og undskyld, at jeg ødelægger filmen for jer, vi ser, hvordan den slutter. Og vi får sådan den her meget tydelige morale med.
Jamen, jeg kan få det til at virke. Sådan. Ja. Ja, det var egentlig sådan bare et kort eksempel på, hvordan den her måde at producere og handle på, at den bliver programmeret også politisk. Altså, det bliver sådan den her tanke om, hvordan får vi det gode samfund. Det bliver tæt knyttet sammen med både en tanke om masseproduktion og masseforbruget. Og hvis vi så ser på, jamen, hvordan er det så gået med sådan det danske tøjforbrug efter 2. verdenskrig her i efterkrigstiden, der har jeg fundet sådan tallene for, for værdien af forbruget af tøj sådan ud af sådan det samlede budget. Og der kan man jo få sådan et indtryk af, at det faktisk er faldet. Men det er nu en lille bitte smule snyd. Fordi det er værdien af tøjet, der er faldet. Kan jeg se. Så man ikke. Sådan. Hvis man derimod ser på, hvis man i stedet for at kigge på prisen, kigger på kiloene, så er historien en ganske anden, og vi ser sådan en meget drastisk stigende kurve her. Jeg har prøvet sådan, altså det er et estimat, så eksakt kan det ikke blive, og det jeg har fokuseret på her, fordi det er det, der lettest lader sig tælle, det er det færdige sydtøj, altså det der ligesom ligger i den sidste ende af sådan den sorte omstilling, der hvor vi både har, altså vi har alle processerne i produktionen her, har fået sådan et tilskud fra fossil energi. Altså det er færdig syet tøj her, så der vil selvfølgelig være en del tøj, som ikke er med i sådan en her, især altså jo tættere vi kommer på 1950'erne, jo mere vil man have syet hjemme ved sig selv. Men vi ser altså det her, det færdigsyede tøj, det fabrikssyede tøj, forbruget af det stiger ganske drastisk fra sådan et par kilo til det topper her i 2008 på 16 kilo, og det er så faldet siden finanskrisen. Ja, og hvad er det der? Altså hvad er det her for en historie? Hvordan kan man bare blive ved med at bruge så meget tøj? Hvor kommer det fra? Hvad skal vi overhovedet med det? Det er jo nogle gode spørgsmål her. Noget af det, der sker i efterkrigstiden, er, at man får flere og flere processer i produktionen mekaniseret. Mere kan foregå automatiseret. Vi ser de her damer bag symaskiner, der flytter ind på fabrikkerne. Og så ser vi også tøjet, der bliver til standardvarer i standardstørrelser. Man får hele det her størrelsesystem, som vi kender fra i dag, hvor man gerne sådan nogenlunde skal kunne aflæse, når man kigger bag tøjet, kan det sådan nogenlunde passe til mig. Det er noget af det, man skal udvikle. Vi ser også, at produktionen bliver meget specialiseret. Altså man laver ikke længere både børnetøj og dametøj og herretøj på de samme steder. Nej, man producerer noget helt bestemt i de enkelte på de enkelte fabrikker. Ja. Der. Men ligesom vi så i det tidlige 1800-tal, så er den her arbejdskraft altså stadigvæk enormt vigtig, når man skal se på tøjproduktion. Nu er det måske ikke længere de store væve, man skal stå ved, men de her damer ved symaskinerne, de bliver ved med at være der, og tøjet er svært og fuldt ud automatiseret. Ikke? Tekstilerne de bevæger sig, der er nogen, der skal have fat i dem. Vi ser her Moresco, den fine københavnske modeforretning her. Den har flyttet sin produktion første omgang til provinsen, men må så lukke her i 1974, hvor landet rammes af oliekrisen og de stigende priser, men jo også i høj grad udtryk for en manglende købekraft.
Så det er ligesom begge dele, man rammes af her, og så rammes man også i høj grad af den her mobilitet, som olien giver. Altså man kan transportere sine varer fra Rhodes til Pilatus, uden at det bliver en meget stor ekstra omkostning. Så man, så man ser de her arbejdsløse syrskere, som ikke rigtig kan hamle op med de lave lønninger, man skal have i Sydeuropa, Østeuropa osv. Noget af den her tøjproduktion overlever især i Jylland, og der ser man også en produktion, som bliver virkelig gennem automatiseret Brandtex. Jeg mener, de kan producere et par bukser på 9 minutter, så er de færdige med det. Og det er jo ret imponerende, men sådan på sigt flyder også den her form for produktion ud fra landet. Og det kan vi også meget tydeligt se, når man kigger ned i statistikken. Igen har jeg samlet det her sammen, hvor jeg kigger på kilo frem for pris. Fordi vi ved alle sammen godt, at kilo og pris ikke, eller ja, det føles ikke nødvendigvis ad, når det er tøj. Så vi kigger her på kiloene. Den hjemlige produktion er faldet, hvorimod at både import og eksport er steget helt enormt meget. Og grunden til, at eksporten kan stige langt mere end den hjemlige produktion, det er jo fordi, at den danske tøjindustri har flyttet sin produktion til udlandet. Og en del af det ryger så over grænsen. Så det er sådan en historie om, hvor mobilt et eller andet sted vores tøj er blevet. Ja. Og endnu en brik i denne her historie om de faldende priser på tøjet, ligger igen over i materialerne, hvor vi så i 1800-tallet, der var der et bomuldsboom. Så kan man måske tale om en nylonrevolution, som er det her nye produkt, der kommer på markedet, altså lavet direkte af rå olie, altså får man nu tekstilfiber, som er kunstigt lavet. Og altså, når vi ser på 50'erne, så er de jo enormt eftertragtede, de her Lady Nylon herovre. Hun har nogle virkelig lækre nylonstrømper. Det var noget, man gerne ville ligge i kø for at få fingre i, men de var også, altså, de blev også noget billigt tøj. Ikke? Det er også med til at få priserne til at falde, og vi kan se det her bomuld, som jo ellers var rykket godt og grundigt ind alle steder, bliver nu til sådan en altså andelen af tøjet, der er lavet bomuld, falder. Ja, og hvad er det så, det kan? Altså, vi kunne se, det her bomuld, det kunne et eller andet i forhold til, det var godt at farve, og det havde også en komfort, og man kunne vaske det langt lettere end uldtøjet. Her kan de her kunststoffer også noget, udover at de er billige, så kan de også, altså, kan de også tilføje noget, ikke? Altså, vi har de sådan her meget farvestrålende tekstiler fra 60'erne, men en del af det her kunststoffer er jo også fleksibel og kan sådan strækkes efter kroppen, og vi får sådan et fritids sådan et forbrug af fritidstøj, som også er sådan blødt og fleksibelt og kan noget helt andet end de her stivere ufleksible tekstiler. Vi får også sådan en helt sidste kategori af, man kan næsten kalde det sådan pjattøj, eller hvad man nu skal kalde det. Vi har klaphatten herovre, ikke? Den skal også ligesom være lavet af noget billigt, fordi den er måske ikke beregnet til at skulle holde for evigt. Vi kan også tænke på børnenes faste lavnstøj og alt det her, som man køber nærmest for sjov. Og igen hænger det sammen med det, der sker i byerne. I byerne har de fleste mennesker sådan en lønmodtager tilværelse, man går på arbejde, og så har man sammen også fri, og man får mere og mere fri i efterkrigstiden. Så man får flere og flere timer, man skal fylde ud med det, man kalder fritid. Man får fritidsaktiviteter, og igen har vi sådan en stigende interesse for det her fritidstøjet, sportstøjet,
de her helt nye kategorier af tøj, man ikke tidligere haft hverken behov for eller råd til. Vi ser også, at forbruget i højere grad bliver en oplevelse, altså noget, man også gør i sin fritid. Man kan gå op og ned af strøget og bruse i butikkerne, kigge, hvad de har, og måske købe noget med hjem. Men hvor det måske ikke er selve beklædningen, der er sådan det allervigtigste, men måske nærmere sådan oplevelsen af indkøbet. Og igen har vi sådan byernes traditionelle rolle som en markedsplads, men altså nu på en ny måde, hvor vi får altså deciderede gader, som kun er lavet til, at man skal gøre sin forskellige indkøb der, gågaderne her. Og vi ser i det hele taget meget sådan, altså hvor vi så industrien, der har udviklet sig enormt meget, så ser vi her forbruget forandrer sig rigtig meget. Detailhandlen bliver organiseret på helt nye måder. Vi får selvbetjeningsbutikker, vi får kædebutikker, der kommer et nyt fænomen. Discountbutikker, som især bliver stort i 80'erne. Og vi får sådan vi får nye brancher, men vi får også brancher, der ligesom smelter ind i hinanden, og hvor tøjet ligesom, altså vi har stadigvæk de her, de traditionelle varehuse og den her del af forbruget, som vi kan genkende for længere tid tilbage, men vi får også altså tøj, som man kan købe i butikker, hvor man sælger alle mulige andre varer, man kan købe forskellige beklædningsgenstande i Harald Nyborg, eller det kunne måske også være inde i Føtex. Så vi før så sådan den færdigsyde tøj, som i høj grad var næsten et luksusprodukt forhold for de få, så ser vi nu tøjet blive sådan en helt integreret del af sådan en hverdags forbrug, hverdags indkøb. Det bliver næsten så almindeligt, at det bliver næsten helt usynligt. Her ser vi Føtex's åbningstilbud i Odense, da det åbnede i 1969, og det minder jo meget om noget, man vil kunne se i dag, ikke? Altså, du kan få nogle billige sportsstrømper, og hvad det nu ellers er, de har med sportstrøm på tilbud der. Noget andet, det er vigtigt, det er bilerne. Vi kan se her, Føtex, de markedsfører sig selv, de har en stor parkeringsplads ude foran. Så hvor vi både får gågaderne ind i centrum, men så får vi altså også noget af forbruget, der kan flytte ud af byerne, nøjagtigt ligesom industrien har gjort det. Man kan køre derhen i sin bil, man kan køre ud i storcentret og købe ind, eller man kan køre i sin bil hen til Føtex og købe ind til hele ugen på én gang. Føtex, det står for fødevarer og tekstil, det kan jeg måske sige. Og det ligger man vægt på her, fordi det er virkelig, altså det er noget voldsomt nyt. Det er virkelig en innovation her, som vil noget. I dag ser vi det som en selvfølge. Og hvis vi skal se på, jamen, hvad er det så, hvad sker der lige i øjeblikket, altså, så ser vi også igen en forandret sådan sammenkobling mellem forbruget og byerne. Nu kan man sidde hjemme i sofaen og købe sit tøj, hvis det er det, man har lyst til. Og det rammer detailhandlen hårdt. Altså, så nogle af de her butikker, vi har set vokse frem med sådan stor succes i 80'erne og 90'erne, de er EU på mange måder under pres. Men det flytter ikke ved, at byerne stadigvæk i dag fungerer som en scene, hvor man kan vise sig frem i det, man har fået købt sig, om det så er i en fysisk butik, eller om det er online. Ja. Og, hvad hedder det? Hvis jeg sådan skal opsummere, hvad er det sådan, hvis vi ser sådan på sådan den brede udvikling, det vi har gennemgået i dag,
Så ser vi først kullet og bomulden, som møder hinanden i byerne sammen med arbejdskraften og dampmaskinerne, som giver anledning til det her bomuldsboom og sådan en ny form for urban forbrugskultur, også hvor modetøjet vokser frem. Så får vi elektriciteten, som breder den sorte omstilling ud langt længere ud, end den var tidligere. Den bliver mere fleksibel, man kan bruge mindre maskiner. Elektricitet kommer helt ind i hjemme. I efterkrigstiden er det især olien, der er det afgørende, som også fremmer den her globalisering af handlen. Vi får en videreudvikling af industrien, mere og mere kan automatiseres, der kan sættes strøm til mere og mere. Vi får de billige kunststoffer, altså nu kan man altså selv tøjet kan man lave af olie, produktionen der flyver ud i verden, og masse forbrug, masse produktion, som en genstand for politik, og som ligesom nøglen til, hvordan får man det gode liv, en høj levestandard osv. Så ser vi tøjet, der bliver en hverdags vare. Vi finder i høj grad selvfølgelig stadigvæk sådan det, man kan kalde det i øjnefaldende forbrug. Vi har stadigvæk dyrt mærkevaretøj og alt det her, men vi får sådan et ekstra lag af næsten sådan usynligt hverdagsforbrug, hvor man kan købe sit tøj sammen med levsteg og mælk og hvad man nu ellers har brug for. Hvad betyder det så for tøjet og byen? Vi kan se, at byen stadigvæk er en scene, hvor man interagerer med andre mennesker socialt. Altså det er også et socialt rum. Man kan gå i byen, man kan gå på café, man kan gå på restaurant, man kan gå ud. Man kan stadigvæk gå ud og købe sit tøj. Man kan gå på arbejde. Det her, hvor man også møder andre mennesker. Og vi kunne se under på hjemmekontoret, der er ingen, der kan se, om jeg har taget joggingbukser på, eller om jeg har taget, eller om jeg er pæn og præsentabel. Altså det kræver ligesom, at vi kommer ud blandt hinanden. Altså det er noget, der driver det her store tøjforbrug, som ligger langt ud over det, man sådan har brug for bare at kunne holde varmen. Ja. Og en vigtig pointe er her, at livet i byerne, altså de her mange mennesker samlet på et sted, det var en vigtig drivkraft i den sorte omstilling, og det bliver helt sikkert også vigtigt og meget centralt under den grønne omstilling. Det er her, hvor man kan påvirke rigtig mange mennesker på samme tid. Det er her, vi har de urbane systemer, som selvfølgelig også kan findes ude på landet i dag. Men det er her, man har mulighederne for ligesom at påvirke meget på en gang. Det var ordene for i dag. Og jeg ved ikke, om der er kommet nogle kommentarer eller spørgsmål, og ellers så kan vi lige give den sådan par minutter eller to, hvor jeg lige kan tænke efter, om der var et eller andet, hvor det gik for stærkt, eller hvor det var mærkeligt, eller et eller andet, der vagte undren. Jeg bryder ind her, Sissel. Og jeg kan næsten ikke høre dig. Kan du næsten ikke høre mig? Nu kan jeg høre dig. Nej, det var godt. jeg hedder Christine og er kollega med Sissel.
Som sagt, så kan I bare stille spørgsmål i chatten. Men Sissel, må jeg tillade mig at stille spørgsmål til noget af det første, du talte om, eller viste. Det her med, at man kunne producere billige farver. Og dronning Victoria havde den der flotte lilla kjole. Og så mit fagområde er jo lidt før det, du beskæftiger dig med. Jeg beskæftiger mig mest med middelalderen. Og i slutningen af middelalderen, der indfører man jo sådan nogle forbrugslove, hvor det er bestemte mennesker, der må gå med bestemte ting. Og hvordan det er fuldstændig ureguleret i 1800-tallet eller hvad? Altså, er det mest sådan noget med normer eller hvad? Altså, det er det på det her tidspunkt, men det kommer så faktisk, altså, man kan sige, den engelske produktion af bomuldstøj her, eller bomuldstof, den har faktisk sådan et udløb i noget, der ligner det der, altså man ligger sådan nogle, altså man er simpelthen bange for det der luksusforbrug, eller forbruget af bomuldstof, som man importerer, udefra, og det er dyrt, og man synes ikke, at borgerne skal bruge penge på det der luksus, og så laver man sådan nogle restriktioner på det, og det får jo så den hjemlige, eller den engelske industri til ligesom at sætte det her op, for det er en vare, der er efterspurgt, så man får sådan jo lukket af et eller andet sted for udenlandske konkurrencer, så vokser den så stor og stærk, så den forholdsvis beskyttet. Og fordi man faktisk er meget opmærksom på det der, så prøver man også meget ihærdigt at forhindre andre i at importere den teknologi, som ligger til grund for den engelske industri. Så man forbyder så den englænder at tage ud og vise andre, hvordan man kan lave dampmaskiner osv. Og det bliver først sådan løsnet op for det der efter 1850'erne. Og frem. Så, altså, der er sådan skiftende regler, men det betyder faktisk, altså det der luksusforbrug, det er faktisk sådan et løbende problem. Eller, ja. Og også noget, hvor man kan se, jamen det er fuldstændig en anden verden, ikke? Altså hvor, når du kommer op efter 1950, så skal man bare forbruge, ikke? Altså så er det et forbrug, som, altså det er en dyd, hvor det her forbrug har været jo yldig set et eller andet sted. Også være sådan moralsk forkasteligt og dårligt for, set som dårligt for samfundsøkonomi. Så får man et helt andet syn på det senere. Ja. Tak for det, Sissel. Så er der kommet et spørgsmål her, og nu læser jeg det op. Jeg er en lille smule i tvivl om, hvad det sigter mod, men du må hjælpe mig. Kommer der monstro en modreaktion til dels spørgsmål 1, selviscenelse, og nummer 2, den der stadig mere materielt funderet skråstreg visuelt erkendbare selviscenesættelse. I tvivl om spørgeren mener sådan fremadrettet, eller om vi ser tilbage i tiden. Men jeg kan da i hvert fald prøve at svare. Altså det var noget af det, jeg et eller andet sted pillede lidt ud, fordi jeg tænkte, jeg ikke havde tid nok. Men sådan, hvis man ser historisk på det i hvert fald, er der jo flere sådan modreaktioner, og de er jo ret interessante også i sådan et sådan kulturhistorisk perspektiv i hvert fald. Altså der kommer flere modreaktioner mod bomuldstøjet for det første, hvor sådan, ja, hvad kan man kalde det sådan, datidens sundhedsapostle siger, at bomuldstøjet er dårligt for sundheden. Ikke? Det er koldt, og det lader ligesom ikke kroppens naturlige dunster forlade kroppen igen. Så derfor skal man gå i uldtøj, og det skal nemlig heller ikke være farvet med alle de her farvestoffer, så man promoverer det, man kalder sådan et normalt uldsystem, som er sådan naturfarvet uld, som man altså allerhelst skulle man bare have det på, men i hvert fald som sådan et lag, som man skal have under det her bomuldstøj, så den inderst på huden. Og hvornår er det? Undskyld, jeg afbryder dig, men hvornår er det? Jamen det er i slutningen af 1800-tallet, hvor man virkelig ser altså de her bomuldsvarer, der sådan er blevet mere almindelige, så får man også den der modreaktion. Og man ser den der, altså man
finder reklamer for de der normale uls produkter ja, i de danske aviser og også i sådan en længere periode. Og måske kan man endda se sådan rester af det i dag, altså når vi tager giver vores babyer tøj på, så skal det også være i de her naturprodukter og uld og uden alle de her farvestoffer. Så der er sådan modreaktioner, altså det forhindrer jo ikke, at bomuld den boomer derudad. Men der er nogle, altså der er simpelthen andre stemmer på banen, og vi kan også se det. Vi kan også se modreaktionen i 60'erne og 70'erne, hvor vi jo dels har, altså de tidlige 60'er, det er virkelig de her kunststoffer, der er den store ting, og vi får de her, altså spindlerne, kjolerne, og altså, der går jo heller ikke ret lang tid, så bliver det sådan lidt ille set, og man ser den næsten som lidt latterlig, altså hvis man tænker på Olsenbanden filmene, ikke, altså så er Yvonne, hun har sådan rigtig Yvonne kjoler på, og det er egentlig altså lavet på, altså jo på bagkanten af det der, fordi der er det blevet, altså det er too much, ikke? Altså det er for meget med de der meget spraglede sådan elektriske kjoler, han har sagt. Ja. Og hvor man jo også siger, jamen det der tyrende kunststof, jamen det, så bliver det forkølet, hvis du har det på, ikke? Eller, så der er hele tiden de der modreaktioner. Og det interessante er jo, altså vil man kunne se nogle modreaktioner i dag, og det kan man jo, altså der er jo alle mulige modreaktioner, og der er alle mulige bevægelser for mere bæredygtigt tøj og for genbrugstøj osv. Men alligevel kan vi jo se, hvor svært det faktisk er, sådan helt grundlæggende at ændre på det der forbrugsmønster et eller andet sted. Mere vi har mere, eller flottere, eller nyere, eller ja. Birgit har en kommentar lidt i samme boldgade. Hvis nyt tøj har været et middel til at demonstrere ens økonomisk overskud, vil der måske så komme en slags reaktion, hvor det bliver hipt at demonstrere ens tidsmæssige overskud, det som er vores tids mangelvare. Og der tænker jeg da, at hele strikkebølgen jo netop, altså det, ikke at jeg er ekspert, men det må da netop være demonstration af tidsmæssigt overskud. Ja, men lige præcis. Ja, strikkebølgen eller broderbølgen, som der også kører i øjeblikket. Og man kan også se den, man kan se den reaktion jo faktisk også tidligere. Altså blandt andet med strikketøjet, hvor altså det hjemmestrikkede tøj ville i 1800-tallet være sådan en tegn på, at man ikke havde noget. Så ville det jo allerede fra, altså allerede i 50'erne, 50'erne være et tegn på, at man, altså et tegn på sådan en hjemlig omsorg på en anden måde, ikke? Så det er et, i stedet for at være en, sådan en opvisning i sådan kapital, så er det sådan en indstilling af at man har social kapital, eller at man har tid, eller overskud. Jeg har også selv tænkt på, om man, altså, ja, når man tænker i de her baner, altså kan man låne noget af den her fortid på en eller anden måde? Og sige, jamen, hvis det er så vigtigt for os at vise, hvem vi er gennem vores tøj og sende de her signaler, så burde man måske i virkeligheden investere mere i det, end det der lidt ligegyldige tøj, ikke? Netop lægge de der ekstra lag over, jamen, hvis man nu har brugt tid på at sidde og brodere et eller andet fint på sin tøj, så smed man den måske heller ikke ud, hvis det var, fordi man netop havde brugt mere tid på den. Som jo måske er vores tids vigtigste valuta, netop denne tid. Ja. Helt sikkert. Nu ser jeg lige, om der kom noget mere her. Birgit, hun fortsætter, hvor lapper og lapning af tøj måske kan blive mere hipt, og et miljø
idealistisk statement, i stedet for endnu en I love øko t-shirt. Ja, det er nok rigtigt nok. Men apropos lapper, så kom jeg til at tænke på det billede, du viste af manden i den meget lappede jakke. Ja. Hvad var det for et billede? For jeg tænkte, normalt, altså var det hans pæneste tøj, han havde taget på der, eller var han ligesom fotograferet i en eller anden sammenhæng? Det var bestemt en sammenhæng, ikke? Altså, det er politiet, der har taget det billede af ham. Så det forklarer det. Det er for knyt ud, så er det derfor. Det var ikke, han var ikke på vej til fest. Men det er heller ikke sikkert, at han har haft meget andet at tage på. Så det var for samfundets absolute bund. Og dem har vi ikke mange billeder af. Men lige præcis i sådan en situation, at der så blev taget et billede. Ja, fordi normalt, når folk de har taget søndagstøjet på for at gå til fotografen, altså måske kan man se det på nogen, men ellers så kan man netop på de billeder, det er vel svært at gennemskue lige præcis, hvor folk hører til hende rent socialt. Ja. Ja, også fordi man faktisk kunne låne tøj ved fotografen, så man kunne se tage sig ud. Okay. Ja. Men apropos fotografer, så vil der jo også her kom et online foredrag den 8. marts om en særudstilling, vi har lige nu om kvindelige fotografer. Tag udgangspunkt i det, ikke? Ja. Så det kan være, at vi skal høre mere om den slags lige præcis. Den 8. marts. Ja. Men jeg tror, der er ikke flere spørgsmål i chat. Og jeg har også fået stillet min nysgerrighed. Så jeg tror bare, vi skal sige tak for i aften, Sissel. Tak for foredraget, og tak til jer, der kiggede med. Ja, selv tak. Tak fordi I hang på derude. Ja, tak for i aften.